Det her, det blev årets brugtbil 2023. Det her, det er jo fornuftens stemme. Ja. Hyundai Kona er netop kåret som årets brugtbil 2023. Foran tre andre solide, og en knap så solid kandidat. Altså, du og jeg var jo ret glade for, at der var én bil, der ikke vandt i år. Ja, det er rigtigt. 208. Fordi som benzinbil er den faktisk ret uheldig. En del sager med olieforbrug og smuldrede tandremme, og så kan man jo ikke blive årets brugtbil. Anderledes med Hyundai Kona, som er en klippeste bil brugtbil, uanset om du vælger den med benzin, diesel, som hybrid eller elbilen her, som vi fokuserer på i dag. Ja, så hvad skal man være opmærksom på, når du skal ud og investere i sådan en som den her? Om den lader på en eller tre faser. Altså, der skal være ben i alle syv huller. Ja. Hvis der er fuld plade herinde, så lader den på alle tre faser. Og hvorfor det er vigtigt, altså? Fordi så kan man lade bilen på 2/3 hurtigere tid, end hvis den kun kan lade med en fase. Fordi batteriet er nemlig kæmpestort. Eller ret stort. 64 kWh. Det er den ene ting. Ja, hvad skal vi ellers kigge på, Jasser? Jamen, den kommer jo sådan set også uden varmepumpe. Uden varmepumpe, siger du? Så skal vi høre ned og kigge, ikke? Hvad er fordelen ved en varmepumpe? Fordelen ved en varmepumpe er, at den er mere effektiv. Tre gange så meget effektiv som en almindelig højvoltsvarmer, som det hedder. Svarer lidt til varmepumpen i dit sommerhus. Den er mere effektiv, end hvis du tænder radiatoren. Det er det, du har her. Lige præcis. En af de ting, man kan kigge efter, det er eksempelvis, at den har de her 1000 gram af kølemiddel på. Det betyder, at det er et stort anlæg. En anden ting er faktisk, at der sidder noget lavt ledende kølervæske i de her batterier. Det skal skiftes en gang imellem, og der skal man have fat i servicehæfte og eventuelt se nogle fakturer på, at det er gjort. I og med, at de har de her 5 års garanti, så er det altså vigtigt, at service er overholdt efter forskrifterne. Mm. Fordi ellers er der ikke noget, der er dækket. Kan de ruste? Det kan de, ligesom alle andre biler kan. Man snakker jo ikke så meget om rust mere, ja, så. Men sådan en bil som denne her, de er jo ikke rigtig rustbeskyttet fra fabrikken af. Nej, det er de ikke. Og hvis det er noget, man ønsker at beholde i en længere overrække, så skal man give den supplerende rustbeskyttelse. Ja. Men de fleste af dem ser jo ret pæne ud, når de er 2-3 år gamle, kan jeg se. Ikke? Og så er det jo ikke for sent at rustbeskytte den. Ja, så er der jo en ting med biler, der er drevet af el på en eller anden måde. Der er jo noget med bragbremserne. Ja. De ruster jo. Yes, det gør de. Bilerne bremser primært via elmotoren, og så kan man stå med bremser, som bliver ødelagt på grund af rust og ikke på grund af slid. Og så skal du yderst til konsekvens have skiftet skiverne. Det er ikke verdens dyreste reparation, men det betyder i hvert fald, at den bremser dårligere, når den bremser. Mm. For alvor. Yes. Så kig lige ind her, hvis du skal have en brugt Kona. Det skal helst være helt blanke, når man kigger ind. Er de ikke helt blanke, ved jer så? Nej, det er de ikke. Er de heller ikke helt håbløse? Nej. Det er jo en relativt pletfri bil. Jeg synes, i forhold til det felt, så er det en værdig vinder. Ja, det synes jeg faktisk også. Mm. Og jeg synes specielt som elbil, der kører ret godt. Jeg synes især som elbil, der er den rigtig fin. Ja. Den kører også forholdsvis langt på en opladning. Ja. Tak, altså. Mine to væbner, jeg skal lære noget om biler. Velkommen. Der er lige nu 200 Hyundai Kona til salg på Bilbasen fra 130.000 kroner til 315.000 kroner. Værsgo at stille dig i kø.